Hvis jeg ser lidt træt ud, så er det fordi, jeg er det. Jeg føler mig sgu lidt syg her for tiden. Også derfor, jeg ikke rigtig har streamet her i dag. I dag er det onsdag. Jeg håber lidt, at den her video den kommer op med det samme. Men vi skal have lavet en lille channel update video. For det første, så skal vi have snakket om vinderne af den highlight konkurrence, jeg har kørt i januar måned. Jeg ved godt, det er lidt sent. Vi er i midten af februar måned. Jeg sagde, det ville være i starten af februar måned. Det var også der, at konkurrencen sluttede sådan set. Men vi fik aldrig lavet de her officielle announcements af videoerne af vinderne. Zap fik at vide, han vandt number one til Zap. Ja, det blev et par looperhjul til Zap, sammen med 3.000 replpoint og et frivalg, eller valgfrit stykke merchandise fra shoppen af. Nummer to pladsen, jeg håber at jeg har sådan en lille vindue kørende herovre. Men nummer to pladsen, det er Maxen. Så Max, han lavede også et bud på en highlight video af min kanal, og han kommer til at vinde zombiehjul, og 2.000 replpoint er der til Max. På sidste pladsen har vi en video fra en YouTube-kanal, der hedder ZipZap. Problemet er, jeg kan ikke huske, hvem der har givet den video ind. Jeg har skrevet en kommentar på videoen, så jeg håber lidt, at ejeren tilkendegiver sig selv. Men jeg kan simpelthen ikke huske, hvem det er, der har lavet den sidste video her, der kom på tredje pladsen og har vundet 1000 Reblo-point. Jeg har ingen idé. Men jeg regner med, at vi finder ud af det. Og det var det. En anden ting, det er jo så den næste konkurrence. Der kommer til at være en ny konkurrence her nu. En ny highlight-video-konkurrence. Det igen, det behøver ikke være en highlight-video-konkurrence. Det skal bare være en video, der handler om min kanal. Eller i hvert fald om mig et eller andet sted. Det kan være, altså, det kan jo være alt muligt. Det behøver ikke ligefrem at være montage-video. Det er det, jeg mener. Det skal være noget, som bruger nogle highlights, nogle klip fra streamen af, om det er fra Flamestream eller min egen stream, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Jeg har både en kommando, der hedder Oddshots, og en kommando, der hedder Clips på min kanal, hvor I kan finde de forskellige klip, i hvert fald I kan bruge. Men ja, som sagt, det behøver ikke at være en skill-baseret eller en sjov-baseret. Det kan også godt være, ved det ikke, musikvideo. Det kan være et eller andet mærkeligt, der bare får mig til et eller andet sted at sige, fuck, det er fedt lavet. Om det er sjovt eller fedt, det må I sgu selv om. Men denne gang på førstepladsen er der altså en heatwave i Rocket League. Jeg ved godt, at det er sådan lidt kun til Rocket League-spillere. Men jeg vil så også sige, at man har valget mellem at tage en heatwave i Rocket League, eller igen et valgfrit stykke merchandise fra butikken. Jeg ved i hvert fald, at heatwaven den er meget eftertragtet hos mange af mine viewers. Vi har rigtig mange Rocket League-spillere hos mine viewers. Så det kunne jo være fedt ligesom at have den. Og heatwaven er en af de mest sådan, sjældne items i Rocket League. I hvert fald en af de up there somewhere item. Så det bliver altså en heatwave til førstepladsen, eller et stykke merchandise, som man selv kan vælge fra shoppen, plus igen 3.000 revenue-point. Til andenpladsen, der har vi så 2.000 revenue-point, og så har vi en Octane, den nye Octane, og Discotique-hjul til den, plus 2.000 revenue-point, og tredjepladsen bliver igen 1.000 revenue-point. Jeg vil gerne bare have jeres submissions på YouTube, og bare send til mig, mens jeg streamer, og så bliver de tilføjet til en highlight konkurrence 2 playliste, hvor jeg så kan se dem alle sammen og finde dem alle sammen. Men jeg gerne omkring fra 3 til 10 minutter, det må I sgu selv om. 3 kan være bedre, hvis det er koncentreret gode, sjove 3 minutter, men 10 minutter kan jo også godt være koncentreret sjove 10 minutter, hvis I kan finde så meget content til det, at det bliver ved med at være sjovt. Men det er helt op til jer, hvordan I laver det. Om det er en lille 30 sekunders video, kan det også godt være, hvis den bare er fucking genial. Sagtens være det. Hvad var det ellers, vi skulle snakke om? Der var et eller andet, jeg gerne ville snakke lidt om. Jeg ved godt, jeg skulle have lavet, eller jeg er i gang med at lave de her stream tips and tricks. Jeg er lidt syg for tiden, jeg har lagt lidt travlt for tiden, og det ligger også sådan, så at jeg lige er ved at gå i gang med bachelorprojektet igen. Vi lige har gået i gang med at få skrevet kontrakt og så videre med vejledere og venter på, at det bliver godkendt lige nu. Green Screen-projektet er også på vej. Det kommer måske til at ske. Burde ske inden for en måned, fordi at nu er stoffet på vej til Danmark endelig. Så nu blev det sendt til Tyskland, hvor sådan noget familie er i Tyskland, og så tager det med hjem til Danmark i stedet. Ja, hvad ellers? Altså, jeg har jo gang i Flames rigtig, rigtig meget. Alt det tid, jeg har, hvis I ikke ved det, så er jeg ansat som streamer og Twitch-ansvarlig hos Copenhagen Flames. Og det er mig, der streamer der i 12 timer om ugen. Nogle gange caster nogle Rocket League-turneringer ekstra, eller laver et eller andet småtteri ekstra.
Men jeg er også Twitch-ansvarlig, som indebærer, at jeg sørger for, at alle de andre kan streame på kanalen, og alle de andre kan finde ud af at streame osv. Og derfor laver jeg også de her stream tips and tricks videoer, hvor jeg ligesom laver nogle tutorials på, hvordan at OBS virker, hvordan at man skal opføre på så på en stream osv. Det kan I også finde her på kanalen, I kan også finde dem på Flames-kanalen. Men ja, det er altså mit studiejob, der er jeg ansat med kontrakt, helt almindelig job med kontrakt og timeløn og alt det der. Og ved siden af mit fuldtidsstudie, så tager det altså meget tid, og jeg ved også godt, at jeg ikke har fået streamet lige så meget på min egen kanal, men jeg synes stadig, vi har streamet en del. Nu har vi streamet en del for Honor og Conan Exiles her på det sidste i hvert fald. Og det er svært for mig. Jeg synes altid, jeg har den her tanke om, at det ikke går hurtigere. Ikke? Nu sad jeg og så de her montage-clips fra første konkurrence af de her highlight-videoer. Og så jeg i Maxens video, altså den, der blev kommet på nummer 2, der helt i starten af videoen, der laver han den der started from the bottom, now we here. Der går den også fra de der 400 følgere til lidt over 3000 følgere, og det er jo sindssygt, at vi kommer så langt op, og vi er næsten på 3500 nu. Jeg sidder og kigger på tallene lige nu, vi mangler 40 følgere for at komme til de 35. Men der er også et tidspunkt i videoen, hvor at jeg snakker om, at jeg har fået 15 følgere på den stream, og det er mit problem lige pt. Det er, at på en god stream et år senere får jeg stadig 15 følgere på en stream. Jeg har en meget steady grow rate. Det er ikke fordi det er dårligt, det er jo super, at det bliver ved. Og vi kommer stille og roligt deroppe af. Nu har vi typisk 20 til 40 viewers på en stream, på en god stream. På en rigtig god stream rammer vi nogle gange 50 viewers. Det bliver altid glad, når jeg ser, at vi kommer derop. Og jeg synes jo hele tiden, det er sjovt at streame, om vi har 20 viewers, om vi har 50 viewers. Det er sådan set ligegyldigt. For hvor sjovt det er, altså, jeg hygger mig hele tiden med det. Jeg prøver at finde ud af, hvor jeg gerne vil hen med det her. Det er der, hvor jeg gerne vil hen med det her, det er måske bare, at... Det her, hvad jeg gerne vil have, det er måske bare, at... Det ved jeg ikke, jeg har bare lidt brug for at snakke om det. Jeg synes, det er lidt hårdt, og så videre. Det er jo ikke som Fjalle. Jeg snakker med Fjalle her på hans stream på et tidspunkt, bare igennem chatten og så videre. Der snakker vi også om, at streaming er jo ikke et hårdt arbejde. Det er ikke et fysisk hårdt arbejde. Det er jo ikke, fordi jeg er ude i det kolde vejr og arbejde uden handsker på og ondt i ryggen og alt det der. Jo, altså man sidder meget ned, men man kunne bare træne lidt mere, så ville man ikke få ondt i ryggen, ikke? Det er meget arbejde, der skal i, ikke? Det er meget arbejde, der skal lægges i forhold til, hvad man får ud, og det er meget uvist arbejde. Det er det der med, at man aner ikke rigtig... Men lige meget, hvor meget du gør for det, så aner du ikke, om det bliver til noget eller ej. Og hvis man er ansat generelt, det er nok der, at den ligger, ikke? Hvis man er ansat et sted, så ved man, hvad der skal til for at få sin løn, ikke? Og når man selv laver noget, som min egen kanal, The Polish Dane-kanalen, når man selv laver noget, så er det sådan, man kan ikke bare møde op på arbejde og være sikker på, hvad man kommer hjem af med løn. Og nogle gange kan det også gå så skidt, eller så meget dårligere, at man begynder at betvivle på, om det kan lade sig gøre. Og vi har haft lidt en stille periode her nu, med både følgere og så videre, og generelt aktivitet på kanalen. Det har gået super, og Conan Exiles var dejligt populært. Det var skide hyggeligt. Det var også der, man oplever de største downfalls, ikke? Det er, når man har været højst oppe. Men det går rigtig godt i en periode, så tænker man, yes, nu sker det, ikke? Nu kører vi opad. Nu, det er næste skridt, det her, ikke? Og så kommer man ud i... Og ligesom... Altså, så daler det ned igen og kommer tilbage til standarden, ikke? Jeg har rigtig lang tid haft de her 20-25 viewers. Og det har jeg stadigvæk. Og så en gang imellem har vi lige en periode, hvor vi har... Mange viewers, for eksempel med Conan Exiles. Snart vi er færdige med det, så falder det ned igen. Og bliver det samme, som vi havde før. Og så er der lige i princippet ikke sket noget med kanalen. Og det er lidt det, ikke? Jeg savner lidt, at der sker noget mærkbart fremskridt med vores kanal. Fordi at overall i mit liv har jeg det godt. Det skal I vide. Det her det er kun en snak om selve The Polish Dane-kanalen. Og men overall har jeg det jo godt, fordi jeg er jo blevet fucking ansat på grund af min stream. Og har nu et
arbejde med antal timer, hvor jeg skal møde op, og så får jeg løn. Lige præcis det, jeg snakker om, den her stabilitet med, at man ved, man møder op, jeg ved, hvad jeg skal, og jeg får løn, og jeg ved, hvad jeg får ud på enden af måneden, og det kører, og det er nok til, at jeg kan leve. Så det er jo super. Det er nok til, at jeg kan spare endda op. Så det er super. Det er bare med det polystenkanalen. Det er dødt lidt. Men det kan også godt være, at jeg er sådan halvsyg, træt i hovedet, ondt i hovedet, I kan se mine øjne også bare helt blanke, og jeg har glemt at tænde lyset også, inden jeg begyndte den her optagelse. Nu gider jeg ikke ændre det, for nu er I bare blevet vant til, hvordan det ser ud nu. Men ja, det blev lidt en snakke-snakke-video. Jeg vil gerne have, at det var sådan lidt en update-video på, hvordan det gik og så videre. Det går generelt rigtig fint. Okay? Det går generelt rigtig fint, især med mig og mit liv og så videre. Og vi fik klaret highlights af vinderne, og vi laver en ny highlight-konkurrence. Nej, ved I hvad? Fortæl mig ned i kommentarerne, hvor lang tid I godt kunne tænke jer sådan en konkurrence kørte. Fordi jeg synes alligevel, at den sidste konkurrence tog rigtig lang tid. Fordi at inden for de første, halvanden uge, havde vi fået de fire videoer, som vi har nu. Så fortæl mig, om I synes en måned er for lang tid. Om vi måske skulle gøre det på 2 uger. Så kan vi trække en vinder i starten af marts. Vi kommer til at køre den næste giveaway stream, når vi rammer de 4.000 followers. Det er om 500 followers. Det går stille og roligt deropad, altså. Og Social Blade siger, at lige pt. Får vi stadigvæk en monthly average af 240 followers. Det er jo lige det, jeg kan sige, ikke? At det fik jeg også for et halvt år siden. Hvis vi tager Future Projections, så siger den, at vi rammer de 4.000 followers om lidt over 2 måneder, ikke? I don't know, altså jeg er jo glad. I skal også forstå det rigtigt. Jeg er glad for, hvordan det går. Jeg er glad for, at den går. Jeg er glad for, at jeg kan streame og har viewers. Men man skal også huske på, at jeg er voksen menneske, som skal have en indtægt. Og generelt siger man, at arbejde er størstedelen af ens liv. Det er størstedelen af ens hverdag, for at man kan tjene de penge, man skal tjene for at kunne overleve. Så i forhold til, hvor lang tid jeg bruger på streamen, hvis det ikke på et tidspunkt går meget bedre, så dør The Polystain stream i hvert fald. Så bliver det er ikke noget, jeg håber sker, eller tror sker, eller noget som helst. Jeg tror på, at det kommer til at gå fint, og vi sagtens skal klare os med The Polystain stream. Men jeg siger bare, at i forhold til, hvor lang tid jeg bruger på det, hvis jeg skal kunne leve af et job, så får jeg ikke tid til The Polystain stream i forhold til indtægt. Fordi at så bliver den for meget tidsbrug i forhold til, hvor meget jeg får ud af det økonomisk. Og lad os face it, økonomi er det, livet handler om. Man kan ikke leve uden penge i den her verden, desværre. Jeg ved ikke. Det blev måske også sådan, altså jeg sidder her. Jeg har ikke en negativ tanke i hovedet. Jeg tror, det er, fordi jeg sidder og er sådan lidt småsyg og lidt groggy, at det lyder meget mere negativt, end jeg mener det. Jeg vil bare gerne have sådan en lille upclearing af hvad der foregår i livet med streamen, med mig generelt. Og det er det, I får her nu. Så, jeg vil så også sige, at hvis man ved, der er et problem, så skal man jo prøve at fikse det. Jeg ved, der er et problem. Prøver jeg at fikse det? Det kan jeg jo ikke rigtig påstå, jeg gør, men. Det kan jeg jo ikke rigtig påstå, jeg gør. Jeg har prøvet at gøre de her små ting, men jeg har jo ikke rigtig gjort noget vildt, noget stort, noget, der skulle virkelig lave om på. Altså jo, selvfølgelig har jeg jo fået det her Flames-arbejde nu, som også har gjort, at vi ligesom kan spille igen nogle flere forskellige spil på min kanal også, fordi at siden at Flames er mit arbejde, så får jeg jo selvfølgelig også de ting, jeg skal bruge til at kunne udføre mit arbejde, aka spil, får jeg jo betalt af Flames. Limited amount. Vi har en aftale om, hvor meget det kan være og så videre. Men jeg kan godt afsløre, at jeg får nogle spil betalt af Flames for ligesom at kunne vise dem på Flames streamen. Da det er mit ansvar at gro Twitch kanalen på Flames streamen, så skal jeg også have de midler til at kunne gøre det, som jeg nu kan. Og det er det, jeg vil sige, at siden jeg ligesom har fået Flames arbejdet, som også har givet med den økonomiske support, ligesom i henhold til løn om måneden, behøver jeg heller ikke være lige så presset med at streame virkelig, virkelig meget på The Polystain-kanalen. Så generelt går det jo bedre for The Polystain-kanalen, fordi jeg har fået et arbejde på Flames-kanalen, som også har trukket nogle viewers over til mig. Og jeg så får de her spil, som jeg ligesom også kan spille på vores egen kanal, uden at jeg skal ud og investere i dem selv.
i min egen sparsomlige økonomi, som var før Flames arbejdet. Så det er win-win lige nu, at jeg har Flames arbejde. Jeg elsker det virkelig. Jeg synes virkelig, det er skide fedt, at jeg kan blive ansat til at fucking streame computerspil. Selvfølgelig ligger der også meget andet arbejde bag. Det er bare mig selv, der har taget sådan lidt mere hånd om det, og lidt mere ansvar, og jeg vil gerne gøre så meget som muligt, fordi at jeg har det også sådan, at rigtig mange mennesker kan streame på Twitch. Jeg er ikke den eneste person, der kunne streame for Flames, hvis det var, og derfor skal jeg også gøre mit bedste for, at jeg ikke bliver fyret igen, i princippet. Ikke? Det skal man jo altid med arbejde. Man skal altid sørge for, at man gør sit bedste, så der ikke er en anden, der kan... Altså, det er bare en respekt over for firmaet. En respekt over for ens arbejdsgiver, og ligesom gør sit bedste. Fordi ellers så hvad, så spilder de jo sin tid og penge på dig, hvis de kunne få et bedre produkt ellers. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg ved ikke. Jeg rambler løs lige nu. Det er sundt en gang imellem at komme ud med sine tanker. Jeg håber i hvert fald, I fandt nogen form for nytte ud af den her video. Måske noget informativ et eller andet. Men anyway, ja. En sidste ting, det var det der med, at jeg gør jo ikke så meget for at hjælpe kanalen videre. Hvis I har nogle idéer, jeg tager gerne imod idéer. Hvis I har nogle idéer til, hvordan vi kan behjælpe The Polish Den-kanalen, hvordan den kunne blive endnu bedre. Jeg ved godt, I synes, den er sikkert skide fed, som den er. Men hvordan kunne vi gøre den endnu bedre? Er der nogle aspekter, I specielt godt kan lide ved Flame, eller ved The Polish Den-kanalen, som vi skal gøre mere af? Er der noget, som I tænker, hvis det her, det var bare det hele tiden, så kunne det være skide fucking fedt? Det kan godt være forskellige spil, det kan godt være, det kan bare være aspekter af streamen, hvor I tænker, det her, det er her, hvor jeg nyder at se streamen allermest. Det kan også godt være helt nye ting, som vi overhovedet ikke har på kanalen, som I godt kunne tænke jer at se, så må I endelig gerne sige til. Men ja, generelt, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvis I har nogle idéer til det, fordi at jeg spurgte engang på streamen, og der var nogen, der sagde for eksempel Viewer Games, at vi skulle have flere af dem. Det kan vi måske godt finde ud af. Men ja, generelt har jeg det rigtig, rigtig dejligt. Jeg håber, I har det rigtig, rigtig godt, og jeg håber, I kommer ind og ser streamen hos mig næste gang, jeg streamer. Som jeg ikke helt ved, hvornår jeg er. Men anyway, det var en lille rambling vlog fra min side af, plus vinderne af highlights og information omkring den næste highlight video. Så der var en masse information der, jeg håber, der gav mening det hele. Hvis det ikke gav mening, så må I sige til på streamen, og så laver vi en ny video. Men anyway, ha' det rigtig, rigtig dejligt, og vi snakkes ved.